Så i bongi. Er du klar, Tobias? Ja. Så kører vi. Se hvor det går. Lægger du den her på YouTube? Eller på forumet? Og så kaster vi toren. Er du klar, Tobias? Ja, totalt. Nu er ikke komme med de der replikker. De lyder altså lidt... Undskyld, jeg siger det, men lidt dumme. Det der kan altså holde. Med elastikken, at jeg kommer højt op, kan jeg så skal jeg give dig lidt at kigge på. Good flyve, good. Jeg kan ikke nå for den turn. Hyletonen, man kan høre her, det er regulatoren, der siger, at batteriet det er færdigt. Skidesmart. Nu lyder du som en dum fortæller i en dokumentar.